BMX, a BMX, B. A BMX, a BMX, a BMX, yeah, B. A BMX, a BMX, a BMX, yeah, B. En BMX-cykel adskiller sig fra en almindelig cykel ved sin kompakte konstruktion, som du forstår, at stellet på BMX-cyklen er lavet i en meget lille størrelse for at give den fornødne styrke over for de belastninger, som en BMX-cykel den udsættes for. Samtidig sørger man selvfølgelig for at udstyre cyklen med nogle stærke komponenter, såsom styr, krank og sadelpind, således at man har en cykel, der er i stand til at stå model til mosten. Lad os se nærmere på styret. Først og fremmest skal styret være sat ordentligt fast på en BMX-cykel, og det gør man ved hjælp af en speciel styrestamme, som er forsynet med 4 bolde, således at den der fastspænding kan opnås. Derudover har man en tværstiver på styret for at undgå vridninger i styret i det man kører. Og sammen med disse ting skal man også sørge for, at ens styrelejer er af en god og solid kvalitet, og desuden skal de være spændt ordentligt sammen, sådan at der ikke er slør i dem. Kravet om styrke går igen, når vi kigger på kranken. Det vil blandt andet sige, at man ikke må køre med en kileboltskrank på en BMX-cykel i konkurrencebrug. Derimod kan man for eksempel bruge en såkaldt one piece eller Faber-krank. Det vil sige, at pedalarmene er lavet ud i et stykke, som vi ser det på den cykel, vi har her. Derudover skal man sørge for at forsyne sin BMX-cykel med nogle pedaler, der giver en et godt fodfæste. Sadelpinden på en BMX-cykel bør også være en god, kraftig type. Og generelt kan man sige om de ting, vi har talt om indtil nu, styr, stel, krank og sadelpind, at man bør tilstræbe på disse produkter i såkaldt kromolybdænstål. Fordi kromolybdænstål er i besiddelse af den fornødne styrke til BMX-sportens belastninger. Jeg skal først og fremmest have det, man forstår ved en rigtig BMX-cykel. Og det vil sige, at cyklen i grundtrækkene skal se ud som den cykel, vi har her. Derudover er der nogle sikkerhedsmæssige ting, der skal tages højde for. Det betyder blandt andet, at cyklen skal være forsynet med nogle puder på stel, frempind og på tværstangen her på styret. De beskytter køreren i tilfælde af uheld under løbet.
Hjulene på en BMX-cykel må maksimalt være 20 tommer i diameter og skal være forsynet med dæk med et rigtigt crossmønster på. Desuden skal man være opmærksom på, at ingen aksel eller boldender må rage mere end 5 mm uden for møtrikken. Sadelbeslaget på en BMX-cykel skal være forsynet med en speciel sikringsordning, der forhindrer sadlen i at rutsche ned ad sadelpinden under kørslen. Pedalerne skal være udformet således, at de giver et godt fodfæste. Cyklen skal være forsynet med mindst én bremse, der virker på baghjulet. Håndtagsenderne skal være hele, og cyklen skal være forsynet med en nummerplade. Og der må selvfølgelig ikke være begyndende bruddannelser i nogle af cyklens dele. Og husk så altid at have din cykel godt spændt sammen. A BMX, a BMX, a BMX. A BMX, a BMX, yeah, B. Udover løb findes der en anden gren inden for BMX-sporten, nemlig freestyle. Derfor har vi inviteret John og Robert fra landets bedste freestyle-team her i studiet. Jeg har set de mange tricks, I anvender i jeres show. Kan I ikke fortælle noget om disse tricks, og om hvordan I har trænet jer op til den standard, I har i dag? Det har vi gennem 2 års intens træning. Vi startede med at lære at cykle at kende. Fik en god kondition deraf. Købt en freestyle-bog. Lærte trick for trick og samle det selv til sidst. Et show på cirka 20 minutter. Hvordan træner I op til sådan en trick? Altså gennem intensiv træning, og så altså hvis vi kender et andet trick, og så bygge lidt oven på det, og bygge lidt oven på det, og så gå lige så langsomt over et andet trick. Så lærer man sådan ligesom hen ad vejen med øvelser og øvelser og øvelser. Det vil sige, det I kan i dag, det er ikke bare et spørgsmål om at have en cykel og have noget lækkert BMX-tøj. Det er også et spørgsmål om en kondition og en jævnlig træning. Ja, helt afgjort. Det kræver meget vilje at vil nå så langt. Det er cirka 2 timers træning om dagen i
sommerhalvåret og mange flere timer. Nå, det er jo klart med alle sportsgrene sådan, på topplan. De træner og træner, intensiv træning, man kommer ikke sovende til noget her. Man skal jo være på hver gang der er træning. Weekenderne i sommer, eller der er man faktisk ikke fri, der kører man BMX hver dag. Og hvis man kan finde en træningshal om vinteren der, så er det jo bare salg. Et trick på en lille rampe, det tager måske ikke 3 sekunder. Et trick på en stor rampe tager ikke mere end omkring 1 sekund, fordi at du skal op i helt andre højder. Og derfor går hastighed, og derfor går tricket meget hurtigere. For eksempel hvis vi tager en pop-off, som det her, hvor vi hopper op på platformen på quarterpipe, der skal du have meget fart på. Og der kan altså tricket ikke blive så langt en udførelse, som det kan på den almindelige trickrampe. Og da det jo er mindre tid, vi har at gøre det på, er det jo selvfølgelig også mere risikabelt. Men hvis det er sådan, at man har det rigtige udstyr, så sker der jo som regel ikke noget. For lige at vende tilbage til træningen og hele den måde, I bygger jeres ting op på. Fra hvilken alderstrin kan man egentlig blive en BMX freestyler? Det kan man sådan set ikke fra noget bestemt alderstrin. Du skal have en vis størrelse, du skal have en vis mængde kræfter for at kunne udføre de bestemte tricks. Men man kan sådan set ikke tale om nogen bestemt alder. Det vil sige, at selve løbene, det gælder, der kan man måske lettere sætte alderstrin på, eller? Ja, løb kan du køre helt ned fra 5 år, som er det laveste. Altså i princippet fra der, hvor man i og for sig kan køre på en, eller stor nok til at kan køre på en cykel. Det kan man. Det kræver slet ikke de samme, skal vi sige, kræfter som at køre freestyle. Der skal man altså have den bestemt størrelse. Men lad os så prøve en gang at se på nogle af jeres tricks, I bruger i showet. Robert, nu ser du der i en ægte BMX-dragt. Den er farverig og virker meget amerikansk. Det er også en amerikansk sport. Men er der noget specielt ved den dragt ud over det? Ja, altså, udover den er farvestrålende, så har den selvfølgelig en vis sikkerhed i sig. Beskyttelser i rigtige steder. Som sikkerhedsudstyr
er der hjelm med mundbeskytter. I trøjen er der indsygt albuebeskyttere. Handskerne er påbudt. Bukserne er lavet af kraftig nylon med indsygt knæbeskyttere. BMX-sko med særlig kraftig sål. Jeg har lagt mærke til, at når I kører freestyle, så bruger I flere ting end dem, du har nævnt her. Ja, da freestyle er særlig krævende, bruger vi specielle albuebeskytter, ankelbeskytter og som regel også seler. Nu har vi hørt en del om både cyklen og jeres dragter og sikkerhedsudstyr osv. Så man spekulerer lidt på, om det ikke også er noget, der koster lidt penge. Jo, det kommer selvfølgelig an på, i hvilken form du dyrker. Hvis du dyrker på topplan, så koster alt sport penge. Lige meget om det er badminton eller fodbold eller hvad det er. Det er klart, at hvis du dyrker på et lidt mere normalt plan, så koster det jo sådan set ikke mere end hvad en cykel og på handsker ligger.